Metallers egenskaber er, at de er varmeledende. Tænder for gassen. Optænder gassen. Sætter metallet over ilden, så den bliver varmet op. Ophælder ved den. Strømledende. Tænder strøm. Ser, at metal er strømledende. Og har metalglans. Kigger på metallet og ser, at det ikke skinner. Så vi pudser. Og voila! Jo længere til højre et metal står på spændingsrækken, jo mere ædelt er det. De uædle metaller vil gerne have 8 elektroner i yderste skal, så de ligner det ædle metal. Rust er en fællesbetegnelse for kemiske forbindelser af jern og ilt. Alt efter sammensætning kan farven være gullig, rødlig, brunlig, grøn og hen til sort. For at undgå rust på sit metal, kan man legere det med et mere ædelt metal, som er sværere ved at ruste. Vi anvender metal på mange forskellige måder i hverdagen. For eksempel en radiator, hvis metal jo er varmeledende. Og så også bestik, fordi det er godt. Vi koger noget demineraliseret vand. Imens blander vi salt og vand. Reagensglas 1 er fyldt halvt op med saltvand. Reagensglas 2 er fyldt halvt op med demineraliseret vand. Reagensglas 3 er fyldt halvt op med kogt demineraliseret vand. Det sidste reagensglas er fyldt 1 cm op med vandfrit calciumklorid. Som I kan se, har det første reagensglas med saltvand fået sømmene til at ruste. Det andet reagensglas med demineraliseret vand har også fået sømmene til at ruste en smule. Det tredje reagensglas med kogt demineraliseret vand har ikke fået sømmen til at ruste. På grund af olie. Det sidste reagensglas med vandfrit calciumklorid har ikke fået sømmen til at ruste.